Men jeg er på til tidligt. Nej, ikke moder, men i hvert fald lige efter. Og på den franske side, der første af tilalbum på fransk. Og fik dem læst op på fransk, og siden han læste jeg dem selv på fransk. Deres far har han læst op for den, da de var barn? Ikke så meget. Altså, han var ikke, i virkeligheden ikke så meget orienteret mod tegneserier. Og det var det, jeg talte om også med Peter Rabe. Jeg har haft en mand, at hvad hedder det, da vi var unge, der var man lidt imod, at vi skulle forpure os af tegneserier. Og nu vil vi jo gerne have, at vores unge mennesker kommer lidt ned i gear og læser en tegneserie. Så de det er nok med deres børn. Ja. Det skal jeg hjem og gøre.